Dennis. Det er sygt. Jeg dodger jo bare kugler hele tiden lige nu i warm-up, altså. Slap af, Matrix. Movement god. Jamen det behøver jeg slet ikke at være nu. Jeg har 11% mindre fedt i hovedet nu. Den er skide du tænde. Ja, efter knife. Tak. Det er to, der har fordele. Jeg tror ikke, der er nogen, der spiller uden skins nu. Ja, men det er de begge to, man. Fuck! Kun Joachim for den her. Eller bilregning. Skatter, dreng. Problemet er, at man kan ikke dodge kniven med de her models. Det er derfor, jeg tabt. Jeg køber smuk og høj. Og han stabber dig lige i hovedet. Nå, lad os lige køre 4 mænd ned på rampe her, så sætter vi en af. Det bliver den her. Den er forrest. Og så vi andre bare tilbage i center, så bare ind. Ned på rampe, og så tilbage. Ja, bare lige ind og sæt den i sager ned på rampe. Nå. Og okay. Jeg fatter ikke noget. Jeg fatter ikke noget. Bare hold på nu. Bare trækker nu. Ind i gul! Vi kører ned, vent. Jeg har sprukket. Okay, lad os prøve bare at køre ned her. Åh, en høj. Ja. Hold og vent. Planted. Nice plant. Højre side bag. Venstre og højre side rampen. To alene. Fire tilbage. Kom igen. Hvordan taber jeg den duel? Det er synd, at Malik sender noget mute til Mik, for jeg tror, han sidder og skriger og griner. Han skrev også på mig en masse af det her. Åh, oh, jeg klipper det. Jeg vil gerne se det bagefter. Jeg klipper det. Ikke noget, du kan være stolt af. Vi køber her. Jeg hopper op gate, svinger ind Silo. Jeg hopper op Silo, svinger ind gate. Okay, jeg har Nate til døren. Kan du bare flash ud, Mikke, og så gå over og spray igen. Han havde den der bøsse. Warehouse. Tror du kører hurtigt gate? Jeg kan ikke, jeg kan nok ikke gate. En høj. En warehouse. Ja, M4 ude bag blå. Prøv en våben. Død rampe. Det er gul. Thomas ude der. En op. Gul og en høj. Kommer til dig, mate. Der er hjemmefra. Jeg har en smoke, hvis vi skal prøve at få et plan på det her. Ja, back up nu. Død. Smoker etteren. Kommer en bag for rampe. Ja, to. Jeg er 1 HP, mate. Lad os prøve at komme ned på plan. Ja, planer north. Kæmpe YOLO. Bare kom ind. Kom ind med dig, hvad du kan. Hvad er en til? Det ringer, mand! Ja, sorry, jeg pressede dig der, men jeg tænkte også, at de ville kigge derned måske, hvis de svingede frem bag. Jeg havde 1 HP, jeg var nok død uden tø. Jeg skal lige kaste en smuk godt ud, så vi får bumpe ned. Kaster fra... Jeg kaster det, der det imod kalde træeren, I guess. Fra lygtepælen. Ja. Jeg kaster toren. En eller anden, der ligger kryds, så kører vi bare her. Vi prøver at komme under på den, ikke? Ja, lige præcis. Bare se, om du kan. Bare smid bomben frem med den, så du smukker. Ind i. Lad os bare se, om vi kan få ham. Han får dig. Skal vi stadig køre? Nej, bare frys. Mæk lande ned i gate her. Nej, jeg står bare gate. Her, ku. Jeg ved ikke, hvad de laver. Prøv at smid bomben på mig, den, så kan du søge os der. En gate, og vores silo. Gate. Oh my god. Ej! 7 HP. Nå, boys. Så kommer han ikke ud. Han stiller sig bare i et hjørne. Hop
op på silo og skyder ham bag blå. Eller bare her, stille og roligt. Er han glad for at stå op på gul, for så kan han molo den eller nade den eller et eller andet? Ja, det tror jeg. Ja, okay. Okay, prøv at høre om han hopper ned, så prøver jeg at nade ham. Ja, han gør noget. Det er 5 sekunder, så prøver jeg at nade her. Jeg kan også molo, jeg molo op på gul her også. Hvis vi prøver at kigge lidt eller et eller andet. Så gør jeg hjertet langsomt. En bag blå. Jeg er sikker. Bag blå stadig. Han er mod venstre. Jeg døde ham. Han pushede gul de andre gange. Pas på gul. Jeg har ham. Jeg har den. Jeg har den. Kommer mod rampe her med back. Jeg smukker back op af. Jeg står en back op. Ja. Ja. Vi kommer ind for i stedet for her, så Thomas og Faker bare rampe. Ja. Kan du komme galt, Dennis? Nej, ah, jeg har 2 p. Jeg kan godt blive med. Tid og høj. Den hopper ned her. Nej, sidste var ramp. Jeg kigger høj, ud høj. Inden høj igen. Inden høj. Ej, så åbnede sensationen. Ja, tak, tak. Jeg skal bare ind. Jeg ligger. Okay, jeg er simpelthen også taget en AV. Jeg fatter ikke, du havde en god. My bad. Kan en af springe døren, så kan I prøve at spotte gate. Så må I må låne. Ja, jeg springer døren. Jeg hopper op og sælger og spotter op ved blokken. Eagle stiger på sig. P ramp. Død T-vent. CT-vent. Pas på ramp push. Jeg har rampe. Rampe push. Jeg vil ned rampe. Pas på hjert bagom her, hvis han har timet mig, dreng. Jeg kigger den. Jeg hedder Silo. Bagerst rampe. Igen! Det er mig ikke ned i øret. Fjern fjern. Bag blå. Timing. Flash ud i hjert. Jeg er ude døren lige nu. Okay. En høj høj. Ud høj. Gate en med deagle. Jeg flasher gate her. Og en CC. Nej, nej. Gate. Død gate. Død gate. Torn 2. En af dem har AV. Skal vi komme ind for? Nej, kom ned, kom ned, kom ned, vent, kom ned, vent. Bare hop ned. Bare plante. Jeg hopper op bag Silo, så holder vi godt og sådan her. En torn. Husk en af mig AV. Venstre side. AV rampe. Og torn åben. Holder venstre pejs. Smukker eller flash højre. Jeg har ordre, bare hold ned, jeg har ordre. Et eller andet åben. Du gemmer dig bare, jeg picker. Nice. For at redde de to. Godt. Nu har de IK. Vi skal også gøre noget sammen. Det var som om vi havde tre center, der bare ventede på Q. Enten kaldte noget eller gjorde noget i hjerten. Thomas, vil du farme ramme med den der afsted? Ja. Hold reddet, Pajs. Lad os prøve bare at komme hurtigt ramme her. Fast, man, kan du bare springe derud? Jo. En inden center. Nej, ikke rigtigt. En center, kom og ryk på dig! Okay, jeg får bare insta deagle der, altså. Og starter han AVP og gerne vil rush rampen. Er det ikke lidt skørt? Du bare får kommet afsted ned samlet her. Jamen, det er fucking andre, der vil vi smokeballer her. Pajs, du lægger kryds på Thomas. Mikkel, du går bare ind i center her, og så vent over, vent der. Vi sender kun Thomas ned på smokeballer her. Det hopper op til Silo, så ser jeg spotter, og så ser vi, om Thomas han kan lov til at arbejde ned.
Flasher højt over siloen her. Nu står bomko. Ja. Flash frem rampe. Pas på gul her. Jeg har gul, hvis du holder rampe, Pejs. Jeg har gul. Ja, jeg tager rampe så. En bag rød. Der er nede. Ja. Ikke. Der er nede. Nice, Thomas. Der kommer nok en tæt bag dig, Thomas, nu her. Ja. Han var ude på hjerten. Død dør. Jeg er 22. Flash ind floor. Jeg muler Afrika her. Jeg går inden for gangbang. Foran dør. Kom ind. Han har stadig rampe. Radio dør. Begge to indsender. Jeg læste en lang vej. Det er fint. Jeg er på vores sag. Det var rampen. Yep. Prøv at flash oppe fra højt. En radio. Ja, radio. Kom ind. Jeg smider ind. Jeg kører selv. Jeg prøver også at finde op silo her, og en gate. Jeg løber lige foran dig her, Mil. Kører du hurtigt? Ja, prøv bare at køre hurtigt. Jeg nader døren. Kast noget ud af den, så skyder jeg igennem god. Flasher ind på floret. Flasher ind på floor. Blandet til gate. En øj. Hun tilbage. Mål over høj. Høj. Tag center med et. Jeg har høj. Jeg prøver at høj her. Så er der gate i stedet. Jeg har smukket vores gate, jeg kan ikke se ham. Jeg kommer op høj her. Høj er clear. Jeg måler lige ved. Plejer han ikke at være AV i rampe eller hvad? Jeg prøver lige. Har du også lige steppet der? Jeg steppede ikke. Jeg tog noget op fra gulvet, tænker jeg. Rød. Nu bliver han bare siddende, altså. Ja. Jeg nider. Jeg lægger til Thomas. Hold, jeg smider til. Hvad fanden er det, ikke fatter? Skin of yours. Nice boys. Han havde professional skin, ham der stak hovedet ud, Mikkel. Så er det ikke? Nej. Hop op, Silo spotter jeg igen her. Bare stille roligt her. Jeg er bare en second. Han kan lige være tæt jer, Thomas. Hvis den skulle. En høj. Om på gul. Jeg smukker igen, Thomas. Du rampe. AK. Skal vi samles? Død floor. En gul. Han tager mit bum. Han er inde på floor. Han er inde på floor med AK. Han måler mig. Er de begge to der? Død CC ven. Jeg ved ikke, hvor det er. Nice. AB ikke. Ja. Den syge mate. Jeg ved heller ikke, hvor han skød dig. Nej, jeg fattede heller ikke. Går han oppe ned for gul eller eller andet? Jeg var bare på ham, der jeg sagde til venten. De var fem indenfor, eller hvad? Nej, en for ham. Okay. En, der eksplorer døren her. Ja. Og så hopper jeg rækker. Fire in the hall. Han kommer ud af rød. Jeg ved, du pusher rampe. Jeg har den 9 HP. Nede gate. Overtal, samles, please. En gate nu. Throwing fire. Grenade out. Throwing flashbang. En gate. Skal vi køre ind, eller skal vi rampe, eller skal vi... Ja, lad os se, bare køre rampe her. Ja. Jeg har 9 HP, en anden skal gå forrest. Throwing fire. Der bliver lavet mange små mini-steps, boys. Jeg tror bare, vi skal løbe herunder. Bare for smukke dage. Jeg smukker i døren.
Jeg går op på rampe igen og holder rampe. Der er clear. Vent. Kør rampe. Kør rampe. Fede røv altså. Er det forkert her, eller? Jeg åbner i den nu. Jamen, har vi ikke skudt en AV endnu? Det kan være, han har en AV-7. Kan jeg gøre det? Kravl op, vent. Jeg står på jeres rampe og bare gemmer mig. Jeg er nede i. Du kører en hurtig russe her. Bare to forreste springer døren og kommer ud i gate. De to bærste både i gul. Bare kald på flasken. Hvad med den sidste? Bare ud. Jeg kommer ud. Bagud. Bare to her. Jeg kommer med ind ud i gul. Bare kald på flasken og gul her. Kom. Kom her. Kæmpe ned i gul. Floor! Floor bag silo! Bag silo! Ud i gate. To tilbage. Jeg måler lige her. En rasmus. Sidste center. Har taget en AV måske. Kom på din. Vi står fint. Vi står fint. Boys. Lækkert. Du var echo det der, ikke? Han er kold inde på sider. Okay. Men der, det var nok ham der sparede sidste. Det kan godt være, ja. Nå, lad os lige prøve at lave en smoke roll her igen. Og så sender vi bare Thomas ned, og så Mikkel ind i centeret med Dennis. Faktisk, du hjælper bare stille og roligt i hjerten. Bare læg etteren på Thomas. Jeg hopper op til den. Jeg åbner ikke døren, så gør det. Ja. Triple molo brugt. En tæt gaten, Thomas. Ja, det er vent den knife'et. Han er ikke gået ned i den, han reloadede omkring debris. Ramp, jeg kører. Jeg prøver at liste lidt med. Ej, prøv at se om du kan hjælpe Thomas ned i sekundet her. Jeg flasher højt mod hjerten her, så du kommer forbi. Kom, jeg kommer med. Skal vi under? Ja, jeg flasher back om. Fed. Flash, jeg flasher back om. Hold da, en vand. En tilbage. Ja, ikke noget. Back om. Bag rampe, bag rampe. Jeg planter north, boys. Jeg måler over højre bagefter. Tror han lå tilbage i center, men jeg er ikke sikker. Jeg er oppe bag fra deres spawn her. Deres backup, jo. Deres backup. Deres backup er clear. Spawn, det var vores spawn. Jeg har bomben. Jeg vil gå op på vores tag, så vi kan fange ham. Har lig... Nej. Ja, der skyder. Han er i center. Spawn, Mikkel. Sindssygt åbnet, Mikkel. Nå, pas lige på, ikke de sparer her, eller hvad? Selvom de er top. Før med streg. Bare lige pas på pushet. Lad os lige køre. Jeg kører op silo 1 ned i hjertet, så bare 3 defensive center. Jeg holder rampe, center. Jeg spurgte ikke, hvis de håber mig tæt, Mikkel. Det er ikke noget warehouse. Kigger bag blå. Secret her. En gate. Gate, en af dem, så nej, her er det sit event. Jeg holder secret op for silo her. Jeg har smukket gate name, Mikkel. Nej. Wow, secret. Hey, let's go. Jeg reloader noget secret. To mand er pusher gul. Og en rot, eller en ramme. Hold on, gate. Ja, han har bomb center.
Jeg tror, vi skal have en helt anden tilgang til, når vi tror, de har ego. For vi har tabt to runder på det nu. Ja. Q får et DD one shot på siloen, og står og holder secret med AP. Og Q. Hvad siger du ikke? Jeg siger bare, man føler sig ondt. Hvad skal jeg gøre, altså? Han svinger bare hovedet af, og så trykker en gang. Jeg når slet ikke reagere på det. Lækker kryds. Ja, han kommer heller ikke at pike igen. Hold på, der er. Ja. Åh, det er slet ikke sens til det her. Front gate, ind i gate. Åh, okay, kæft for pil. En ude høj. Kom ud høj. Ude høj. Overtal. Stadig inde på floor, som eller gate. Stepper gate, tror jeg. Ja, yeah, stepper gate. Flash er foran gate ham, ikke? Død gate, to tilbage. Julemand, død. Det er oven på guld. Ukendt, plejer at holde ramp. Har du gate med? Ja, jeg fik en brand. Der er sønder. 4 on 1, og jeg har lige brugt 2k på utility. Så er det sådan, så. Expendos. Man mangler bare at sige Kobe, og så siger du en idiot. Han er væk. Han er væk fra mappet. Han er væk fra mappet. Alkadem, han gider ikke mere, man. Jeg unmuter lige bot Brad. Det kan man ikke engang. Lad os bare lave en... Okay. Så skynder mig lige på toilet. Pin half, boys. Sådan et moment, hvor man står i silo ikke med MVP og bare holder den der pixelvinkel, hvor han bare svinger hovedet op, trykker en gang, før jeg når jeg kan reagere, altså det, jeg ved ikke hvad skal jeg gøre. Tryk på musen hurtigere end han. Ja. Jamen det er bare en anbefaling herfra, brug den hvis du vil. Jeg hopper op, silo svinger en gate her. Center springer der her. Springer nu, Mikkel? Ja. Prøv at se, om jeg kan åbne ligesom på. Flash ud igennem, hejs. Flash ud igennem gul, og stærker den. Det der er smuk gul. MP9 på floor. Nej, op. Bæs, Ram. Bæs, Kass. Nå, der er cool. Stå omkring, Ram. Hey, lyst til her, boys. Vi ramte den. Kan vi gøre. Slipper gul. Han er død. Ind med gul. Gate, AV og en midt på floor. Og sikkert to rampe. Jo, bare tæt. Og så er vi en pusher for Ram. Jeg vil gerne holde rampen. Fede luder, altså. Jeg var også gerne ind. Hvad vil du? Yard eller rotation, Mikkel? Om jeg vil have hvad? Vil du yard eller have rotation? Jeg holder aldrig yard. Så hopper jeg yard. Lad os køre 3 med en rampe. Og så gør man høj. Hvis ikke de rusher rampen den her gang, så vetoer jeg den taktik de næste 100 gange. En rampe. Nød rampe. 2-3 rampe. Ikke noget ude endnu, tror jeg. Ja, lad os stænde her, Mikkel. Ind dør! Jeg kommer op højre. Ind bag dør! Ude! Dyn! Bum ligger! Okay.
Åh, troede det var mig det der! Syv rundt med mig. Nej, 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 der var ikke nogen klausul på det der. Jeg har bare stedet og skulle retake af alt for mange gange på det der. Ja. Er du til døren her, Thomas? Ja. Kan du ikke sidde def? Jeg har den god. Jo. Eller hvad har du? Ja. Jeg smukker bare for en rød. Jeg går lige med ramp her. Okay, du går med ramp her. Pas lige på gaten her, Thomas. Hvis de kommer ind. Noget yards. Masser af glock til yards. Der slipper en ned i CQ2. Jeg går under. Død, bum, lægger jeg. Jamen, jeg går under. En på rampe. Helt ned på rampe. Ul er sluppet. Død. Nej. Sidste rampe. Han har fået en MP9, hvis noget overhovedet. Og jeg håber... I pray to Jeebus, han er low. Ned på rampe. Deagle. Jeg skal ikke have det headshot der. Åh, kraft, der må ringe mig, mand. Midt på rampen stadigvæk. Jeg har låst hele center, Mikkel. Jeg skal aldrig køre MP9 i mit liv mere, mand. Det var uden armor det der, boys, så det kører nok op her. Jeg kan smide en fandmas, Dennis. Jeg tager gerne et eller andet. Jeg kan også godt tage et eller andet. Og smid lige fandmas på tur. Yes, nice. Jeg kører den. Jeg går derhen. Skal du bare gøre, man? Så går jeg ramp. Jeg holder sig nu her. Eller hvad skal jeg holde? Bare hold sig nu, jeg har mod. Du flasher omkring aften. Kan vi ikke lige få en gaten til venstre? Ja, kom her. Ikke se noget, jeg presser frem her. En rampe. Han løber en rampe, han kan godt ud, Thomas. Der var en silo der. Jeg har en under. Fuck. Jeg så kun en løb, Thomas. En under. Jeg bliver oppe, Mikkel. Alle tager rampe, og en under. Ja. De løber ned. Jeg kommer etteren. Jeg kommer tæt derned. Put toren. Smuk to. Smuk toren. En død. Bum død. Over dig, Q. Over rails. Mod satoren. Bum ligger midt ud det hele, Pajs. Jeg spiller det far. Midt i det hele. Mod Rambish. Hike bomb. Ej. Oh my god. Lol. Sygt, at du laver et noise. Du ved, han ikke planter, og så walker du stadigvæk ud og vinder duellen. Jeg tror heller ikke, han er helt tilfreds i chatten, kan man sige. Den Ida. Jeg kører selv. Jeg smider en næse på dig til rampe, Dennis. Vil du have mål og... Kan du tage døren her? Ja, det er fint. Ja. Nej, det er fint. Det er fint. Nej, ikke så meget. Let's go, let's go! Umuligt kom, ja. Jeg smukker foran ikke, at Mikkel holder bare... Mads er derude, Mikkel. Jeg måtte op. Jeg er fremme helt på mig. Ja, ja, jeg har... En til bag rød. Grenade out. Død. Jeg ved ikke, om jeg er så mange. Afrika. Afrika. Ja, jeg har ham. Død Afrika. Jeg har bag rød sidste. Ja, okay. Jeg kan ikke se noget for dig, altså. Nej, jeg ved det godt. Jeg ved, han er bag rød med en dikkel. Counter-terrorists win. Okay, giver meget skade. 88, 94, 52, 26. Og HN. Fordi du hørte, at jeg har deagles, og så er du dobbelt i bunden, din lille gris. Ja. Nogen, du har ikke hos dig. The Schnaut. Giv til Mikkel. Okay. Vi skal jo cater til vores level 10 med 16% mindre hoved, altså. Nej, det er 10%, som sagt. Kigger silo her, Mikkel. Jeg ved. Har du silo? En rampe. En batteren. De rusher, ikke? Afrika. Hvor ser vi? Først i venstre. Der er vi. Ja. Kom her. Ej, jeg failer. Jeg ved på rampe. Prøv igen. Nå. Ja, jeg er frem. Okay. Der klirer ham. Helt klirer. Trækker. En radio. En silo nu til ramp. Okay, jeg kommer tilbage. Minimum en sådan noget. Han har ikke set mig, jeg lyster forbi.
Ja, han står rampe. Ja, lad ham der, lad ham der. Ham rampe, ude rampe med bump. Ukendt sidste. Sidste radio, zoomer med AP. Jeg går ikke frem. Ja, mod dig, Dennis. Jeg spotter igen, så. Jeg har AP til dig. Cool. Ja, nice. Look at it. Du er Dørens også? Ja. Jeg kigger ned. There you go. Dør sprunger. Ja, jeg kan finde ud af det. Thomas. Dækse, en bag rød. Nej, og en. En gul, en gul. En gate. Pas på gate. De to yard. Godt, gå rundt. Vi har ikke bombal. Nej. Tror jeg ikke. Så skal han ligge døren, hvis der. Godt nok. Der var spawn 1. T-spawn, eller? Ja, T-spawn. Du hørte dem derude, Dennis. Jeg tænker lidt på hjarten her, mate. For helvede, hvis vi kommer ned ad stien. Kommer så ved rød. Ej, en blå. Deres blå. Hør det en til at skyde, gør du ikke? Under høj og en omkring rød. Det er pack ud til din højre, Dennis. Nice. Blod, det der, det er blod, Dennis! Det er med risse. Det er noget færdigt. Det er min rundt. Jeg skal ærligt talt skyde på... Ja, bare læg en femmer, som jeg synes, der er skyde. Nej. Gud smuk. Jeg var helt fremme til Ikvind nærmest. Nej, jeg var hvid. Okay. Jeg tog bare blindt skud. Kunne ikke pushe han på den. Jeg muller her. Muller der, som er der. Ej, jeg fælder. Du er radio. Der er fire døde, drenge. Det er det, vi kalder en hurtig counter-terrorist sejr. Jeg fælder min muller der, som er der. Går han til at løbe igennem? Nej. Han strafede bare ind i radio. Nice, som ass. Ja, sådan. Flot. Meget flot, det er det. Jeg prøver at stille mig rød her. Ja. Jeg måler. Jeg er helt... Ej, du kommer ikke hurtigt, din psyko! Jeg slipper. Har lige lært en ny flash. Han går tilbage igen. Der er ikke noget rush, tro på. Bare kun en ramme. Kun en. Tre rampe. En nu, ja. Hvordan får vi ikke en der i det spil, der faktisk? Jamen, det er fordi, jeg har... Jeg var også lidt YOLO der. Jeg tager gerne den runde på min kap. Vi tager en enkelt her. Mathias, vi skal lige have en aftale om, at du ikke må klippe mere. Tak. Jeg har lige en vinder og scout her. Okay, så har han vinder H1. Så jeg kan 3 på H1. Fire in the hole! Meget smoke. Ja, ved. Ja, de laver væg. Ja, en radio. En radio mod randen. De har væg, de kan godt være nede. Eller nede i hjertet. Ja, det er helt klikker. Det løber på hovedet. Det løber. Jeg er nede i secret. De er nede. Mange er nede, Dennis. Byt, Thomas. En mod toren. En mod toren. Ja, jeg rykker ikke lige ned. En center. Nej, en der står nede omkring trappen. En der kommer vent nu. Fra... Tryk de går under, men jeg ikke tænker. Det er ovenpå det der. Altså, hvad laver de? De går ovenpå. Er der ikke våbencenter egentlig? I ved siloerne. Jeg har taget våben, det er det. Du er radio. Ja. Jeg bare gemmer den her. Gul, tror jeg, eller floor. Jeg har ikke noget kit. Jeg gemmer den AV her, Mikkel. En center. Det var ham på center.
Jeg kan smide Mikkel til granat her. Den lige smider den af med til mig. Nice. Lød! Jeg sidder og sagde ud her, Mikkel. Bare pas på gaten. Hvis det er der. Molotov. Smoke wall igen. Jeg har bundet med det samme. Ja, gør det. Jeg løber Thomas ind. En hurtig secret, tror jeg. Han er noget secret. Jeg har gul, Thomas. En under. Nice. Du har hjertet godt, Mikkel. Jo. Men der er en under, han har skudt ham. Ja, jeg fik en under. Okay. Smukker gate, Thomas. En med under. Nyt pumpe ligger under. Mod tårnen. Træk under. Nice. To tilbage. Han kom fra Sigrun. Jeg kommer ned til tårnen lige om lidt, pejs. Og så er der flere under. En ind. Jeg tror ikke, der er flere under, nej. Det er min, Thomas. Jeg skulle sagt, jeg sluppede dig. My bad. Jeg har vent. Kan jeg gå vent? Nej. Kan ikke. Har jeg lidt nøjent på for ramt bagfra. Jeg har gået ud der. Døren er sprukket op og fra. Jeg står helt fast der. Sorry. Han er inde. Side. Jeg løber ud gate. Det er ikke. Nå. Lad os lave tower lige her med. Sådan lige her. Kom. Kan du crouch? Eller bare løb? Eller bare blive stående? Helt inden ved væggen. Så ser vi ham samtidig. Og hvis han planter, så tonser vi op vendt begge to. Hvis han kommer og vendt, så... Okay. I get a boosted. Nice, drenge. Har folk mere iser?